Ja, så er det skønt. Hvis der er nogen, der kender et sted, der kan tage en papegøje lige nu og her, så må jeg så meget gerne sige til. Jeg er virkelig panikslagen. Det er taget voldsomt til, og hun sidder sådan der hele tiden, og hun har snart ikke nogen papir tilbage. Hun plukker sig altså ikke meget overhovedet, hun er helt bare inde. Så skat. Så. Og hun har ikke engang holdt vingerne op. Hun er så træt. Ja, det sker. Ja. Nu har hun lige fået pulver på. Og det er ikke hendes hårdret. Jeg skatter. Så. Det var så. Ja, det er skat. Ja, det er skat. Ja. Jeg ved, om jeg er sød for hende.